Endnu en pole, endnu et mesterskab ligger forude. Hvordan holder du motivationen? Nå, nu har vi jo i år ikke kørt så meget i Europa, da vi har koncentreret lidt mere om det her hjemme, ikke? Så det er sjovt, altid sjovt at komme ud og køre, og jeg synes egentlig i år har der været mange gode kører, ikke? Så det gør mig. Nu har jeg jo fået næsten stryg sidst par gange, ikke? Så nu skal han have noget mere gas, ikke? Så jeg vil jo altid gerne vinde, så. Og så må vi se, hvad. Skal vi prøve noget nyt en gang, ikke? Så. Hvad er det? Ja, går og spørger lidt med at skulle ud og køre noget, med nogle planeklipper her til sommer, så må vi se, om det er ude og køre noget large scale. Så må vi se, hvordan de modtager, ikke? Ikke til noget for givet, jo. Hvorfor ikke? Det kan man da ikke, man kan ikke til noget for givet. Hvad er det, du læser? M. Noget skal forberedelserne til A-finalen jo gå med. Optag til A-finalen bliver med at læse M-bladet. Hvad så, bossen? Det eneste, der er træls i de M-bladet, er det bare, at man ser ikke de kanter. Det er der i det der. Okay. Ja, ja. Der. Åh, det har sgu det blad har. Jeg har fint meget af M. Men bare en af fire placeringer foran Kallesen, så er det ligegyldigt. Så er det fint. Så har jeg fjerdepladsen samlet, så det er fint. Mike, du venter. Godt lige. Det er faktisk bare lort. Ja, det er uden det der. Tak. Hvad så? Sådan. Så er jo kun én i hus, jeg skal have en mere jo. Så det tager vi næste gang. Du har faktisk vundet 3 finaler i dag. Hvad så? Det er i orden. Kan vi nå at få en hurtigste tid, nå en ny hurtigste, det er 14.7. Skal den her weekend, vi kan godt lige ødelægge de andre, så. Madsen, hvordan synes du selv, det går? Jo, ikke så godt med Iversens bil, det gik knap så godt. Har du lavet brænde? Der gik sgu gas i den nu. Og så lavede du brænde? Ja, jeg fik masser af brænde. Så, og så, ja, så, det så vi også i går, og så gik dækket i stykker. Åh, sgu da. Og så fik der en fandme gas. Ja. Men det skal kalde det brænde, så går det i stykker. Nej. Det kunne du jo se jo. Det skal have brænde. Brænde? Så brænde er lige ind i væggen jo.